Det var en god træning i dag. Ja. Du er altså sej til det. Velkommen til FC Rudersdal, fodboldklubben for alle, som har hjemmebane enten her i Vedbæk eller på stadion ved rundt forbi. FC Rudersdal er en fodboldklub, hvor vi tror på, at de gladeste medlemmer spiller det sjoveste fodbold. Vi har defineret værdier, som er udtryk for den tilgang, vi har til fodbold. Vi forfølger de her værdier i alt, hvad vi gør i klubben. Glæde, respekt, udvikling, fællesskab og oplevelser. Med de her værdier ønsker vi at skabe de bedste rammer for en god klubkultur. Så vi har lavet en række videoer, hvor du kan lære meget mere om vores værdier og hvad de betyder for dig i hverdagen. Dem kan du finde på vores hjemmeside. Når du begynder som ny i FC Rudersdal, så forventer vi, at du deltager aktivt i foreningen, også selvom du ikke ved noget om fodbold. FC Rudersdal er en forening, hvor det handler om mere end bare fodbold. For at skabe en stærk lokal klubkultur og gode fællesskaber, så har vi brug for frivillige til at hjælpe med alt fra snitte frugt til vores turneringer, køre spillere til kampe, lave grillpølser til sommerafslutningen eller måske at hjælpe trænerne med at samle bolde ind. Alt det her det er med til at skabe en fodboldklub med en helt særlig kultur. En klub, hvor vi sammen skaber glæde og fællesskaber for medlemmer. Men alt det her det drejer sig også om udvikling. Udvikling af vores medlemmer. Vi vil tilbyde god træning og udvikling for alle vores medlemmer. Derfor har vi ansat nogle dygtige trænere, forældretrænere og unge trænere. De gør en kæmpe indsats for at skabe de helt rigtige forhold for jer, der spiller i klubben. Vi har ansat udviklingstrænere, der alle har det formål at sikre, at alle medlemmer får den allerbedste kvalitet i træningerne. Vi gør rigtig meget ud af at uddanne og udvikle vores trænere, så de kan være med til at udvikle vores medlemmer. Vi har mange forskellige træningstilbud til dig. Det kan du se meget mere om på vores hjemmeside. Her kan du også tilmelde dig. I FC Rudersdal, der tager vi ansvar for familierne i området. Vi vil som lokal forening gerne være med til at skabe et attraktivt og aktivt miljø, som skaber sammenhæng mellem børnehave, skole, uddannelse, arbejde, et godt familieliv og et sundt idrætsliv. Derfor har vi medlemmer i alle aldre, på alle niveauer og med forskellige ambitionsniveauer. Og vi vil med vores tilbud skabe plads og udvikling til alle, også i en meget travl og hektisk hverdag. Til sidst, ja, så vil jeg blot minde om nogle få praktiske ting. Husk nu at bruge Holdsport til at melde til og fra til træning, turneringer og sociale aktiviteter. Al vores kommunikation foregår nemlig via Holdsport, så husk at holde dig opdateret. Husk nu at hjælpe med at samle bolde og udstyr sammen, inden du forlader banen. Og husk, at når vi går til den til træningen og kampene, så husk den gode tone. Vi har respekt for hinanden, vores modstandere og selvfølgelig også for dommeren. Og ser du en, der har et FC Rudersdal logo på, så skynd dig lige at sige hej. Vi er en samlet klub. Så stort velkommen til FC Rudersdal. Vi håber, at du bliver lige så glad og stolt for at være i klubben, som vi er.